Jeg hedder Monika Lylof, og jeg er mor til tre børn med hver deres diagnoser. Der, hvor jeg som mor nok har følt den største afmagt og følt mig mest hjælpeløs, var da vores ældste dreng, der nu er 13, i 3. og 4. klasse, pludselig fik det rigtig, rigtig skidt. Pludselig kunne han ikke gå i skole. Han kunne ikke gå til fodbold. Han kunne ikke være sammen med kammerater. Kunne ikke gå med til fødselsdage. Havde ondt i maven, tics, OCD-symptomer. Og om aftenen kunne han ligge og spørge, hvorfor kan jeg ikke det, som jeg altid har kunnet? Hvad er der galt med mig? Hvorfor kan I ikke hjælpe mig? Og det eneste, jeg ønskede som mor, det var at kunne svare på hans spørgsmål. Men jeg vidste ikke, hvor jeg skulle finde de svar. Og der var ikke nogen, der kom med svarene til os som forældre. Jamen, jeg vidste jo ikke engang, at det var angst. Det er jo der, hvor vi sådan ret hurtigt kommer til kort. Jeg havde hele tiden en tvivl, om det rent faktisk var rigtigt, han havde det skidt. Jeg havde mest lyst til bare at sige, ej, tag dig nu sammen. Altså, hvor svært kan det være? Kom nu bare, og det er det, du har kunnet før, og mener du det virkelig? Og hele tiden at have den der splittelse inde i maven, at på den ene side kunne jeg jo godt se, at der var noget, der var helt galt, og på den anden side tænkte jeg, altså, kan det virkelig være rigtigt? Er det virkelig så slemt? Og det, der er problemet, det er jo, når det er noget, man ikke kan se og røre og tage ved og måle på. Og jeg har ikke selv haft angst som mor, så derfor så er det utroligt svært at sætte sig ind i, at inde i vores barns krop er der bare noget, der råber nej og stop. Og de har jo ikke tit et ordforråd, der gør, at de kan forklare, hvad der foregår. Vores søn kaldte det bare følelsen, fordi han kunne ikke rigtig sige, hvad det ellers var. Han sagde bare, at jeg har følelsen, og jeg får det bare så dårligt. Det var sådan set det eneste, han kunne sige. Og han kunne ikke sige, hvad det kom af. Så vi havde ikke noget, hvor vi ligesom kunne tage fat i noget konkret og sige, at han er blevet bange for noget, han ser i sin hverdag for eksempel. Og lige så stille, så blev det, han var bange for, værre og værre. Og så blev han bange for at møde det, han var bange for. Så det spredte sig og blev større og større. 2 år senere blev han så heldigvis udredt, for det viste sig, at han faktisk bar på en autisme-spektrum-forstyrrelse. Han havde gået i en almindelig folkeskole, og det havde åbenbart ikke været det rigtige for ham. Så han havde faktisk udviklet angst som symptom på, at han var i det forkerte miljø. Han kunne simpelthen ikke rumme at være sammen med så mange mennesker i et miljø, som kræver så meget selvstændighed allerede fra 3. og 4. klasse. Han blev flyttet til en behandlingsskole, så han kunne få behandlet sin angst, samtidig med at han kunne komme i et skolemiljø, der var tilpasset et barn som ham. Og nu 2 år efter er han lige så stille begyndt at vende tilbage til den dreng, som vi kendte ham som, inden at han egentlig udviklede angst. Nu har vi jo været igennem det i flere år, og man kommer videre. Det kræver nok en proces og nogle faser, hvor det er frustration, og det er afmagt, og det er vrede, og det er sorg. Men lige så stille, så kommer man altså videre, og det gælder bare om at blive ved med at lede efter den rigtige hjælp til lige dit barn. Fordi det er jo så forskelligt fra barn til barn, hvad der virker, og hvad årsagerne er bag til, at barnet har fået det skidt. Men bare hold ved, at det skal nok lykkes, og så pas på dig selv som forældre, fordi at hvis vi ikke passer på os selv, så kan vi heller ikke passe på vores børn. Så bliv ved med hele tiden at huske, at dine kilder skal være opladt med energi, så du kan rumme, at dit barn har det skidt. Det har jeg virkelig sat meget, meget højt på listen, selvom at der ikke har været meget tid at gøre godt med. Så har jeg husket hele tiden hver dag at tage vare på mig selv, fordi det var den bedste måde også at kunne passe på min søn.